det går fucking stærkt for gaming. Det går sindssygt stærkt. Virtual reality, det stormer frem. Det går så stærkt, at der er filosofer, der ved at sige, at vi skal tage stilling til, hvad vi gør, når den virtuelle verden er federe end den rigtige. Og det er fucking nøjeren. For jeg tror ikke, det går særlig lang tid. Har jeg røvkedeligt i den virkelige verden? Nå, men Søren Pind er i fjernsynet i den virkelige verden. Har der fucking kedeligt, mand. Der er der folk, hvis arbejde er bare at sidde foran en computer og være revisor hele dagen. Hvis de kunne gå hjem, gå ind i en maskine, og så være en Jedi med en kæmpe pik i stedet for. Hvad fanden skulle de lave herude? Nå, men altså, bare gå og kvæle folk med en hånd og dikslappe dem med den anden. Det ville være for fedt. Prøv at, ja, det er så fedt, det der gaming. Det har altid været præget af, om man bliver syg i hovedet af at spille computerspil. Og der kan jeg lige så godt sige med det samme. Det gør man. Det gør man. Ej, man bliver bims oven i kasketten. Men ikke på den der måde, hvor folk ud af er voldelige. Mere på den der måde, hvor folk kommer ud og siger, jeg har fået en elverkæreste. Inde i computeren. Nej. En mand på 49, der er Henning. Du skal se en psykolog. Du skal få dig et liv. Jeg tror ikke, folk bliver voldelige af at spille computerspil. Jeg tror at tværtimod, at folk, der ellers havde tendens til at være voldelige, ligesom kan få afladet på en eller anden måde. Jeg tror, der står mænd nede i køen i Fakta, og så når de lige bliver sprunget over, så siger de lige ind i hovedet, der er du kraftedeme heldig. Er jeg lige at plyndre en hel landsby, mand? Ellers har du fået en fireball lige i ansigtet, det kan jeg lige så godt se dig. Jeg tror, at hvis folk er blevet syge hovedet at spille computerspil, så har vi opdaget det nu. Vi er en hel generation, der vokser op på GTA. Jamen, vi havde aldrig taget offentlig transport. Det havde vi ikke. Jamen, vi har bare stået fedt. Tak for brunch. Vi ses på mandag, så går jeg hen til en bil. Get the fuck out! Jeg kan huske mig og min bror, vi fik GTA. Det er sådan et spil, som foregår i en helt fucked up verden, hvor man kan tillade sig alt. Nemlig 80'erne. Og vi fik det spil. Vi lukkede min far til at købe det. Vi løg. Vi sagde, det var bilspil. Det er ikke helt forkert. Men vi fik det taget fra os igen, da min far snirrede sig ind på værelset og så mig og min bror spille det. Hvor vi sad sådan foran computeren, eller Playstation, så kom nu, mand. Nå, kom. Efter ham, mand. Tag sværet fra ham. Han slipper væk. Hvilken knap skal man trykke på for at voldtage hans familie? Kom nu i gang for helvede. Det var mit show.